der slås der. Der står Cornelius Battuto, men det er jo en lang tone. Men på hvilken måde? Nå, men det var den sidste her. Det var den der mangler der åbenbart. Nej, Tremolantoet her, ikke? Det var der, jo, der står også Battuto. Det er 16. Daka. Og der står Battuto, det vil sige, det er geslag. Ja, sådan der. Ja. Men hvad skal vi gøre i understemmen? Der står der også. Men det er fordi, jeg mener, det forekommer. Det er ellers skrevet de to der. Det er stadigvæk geslag. Ja. Altså, den der skal bare sættes en 3 ind der. Ikke bare, men altså. Ja, netop, ja. Jørgen Frederiksen. Til at begynde med i en komposition er jeg ofte fuldstændig ude at svømme med nogen som helst detaljer. Jeg kan have en fornemmelse af værkets helhed, af dets stemning, eller måske i andre tilfælde er det en rytme, som bliver ved med at være påtrængende, eller en melodi eller en klang. Jeg føler mig nærmest som et helt udgravningshold, der skal hale frem af sandet, noget som man ved er dernede. Og hvor man har den viden fra, det er altså en af de store gåder for mig. Fordi det har faktisk altid vist sig, at min fornemmelse for, hvor det gik hen, har holdt stik. Undervejs i kompositionsprocessen føler jeg ofte, at jeg er ligesom spaltet op i en række funktioner, næsten professioner. På et tidspunkt er det et spørgsmål om at gå ned i nogle praktiske detaljer, instrumentale undersøgelser. På et andet tidspunkt der bliver en slags programmør, der skal beregne sammenhæng af toner og varighed og rytmer. Så kan jeg være en arkitekt, der skal tegne en nodelinje op, og andre tidspunkter simpelthen blot en lyttende. Gennem alle de år, jeg komponerede, har jeg haft et stærkt samarbejde med amatører på forskellige niveauer. Især har jeg holdt med af at lade amatører og professionelle spille og synge sammen. Der er den forskellige holdning til musik, som er amatørens og den professionelles, virker meget stimulerende på at overskride de grænser, som de kan have i forhold til hinanden. Godt. Det begynder at gå meget godt sammen nu. Okay, det er den vej, der skal gå. Kan I mærke, at det bliver sværere af det? Men virkningen begynder at være sådan, at I spiller med de andre, ikke? For ellers overdøver I bare, ligesom det skal svæve. Og så kommer dine rytmer, som jo alle sammen kommer på etterne, ikke? Altså her hedder det en bap, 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 bakadak, ikke? Altså de er altid kraftige, mens alle de andre, de spiller på nogen, der egentlig ikke er der. Ikke? For I spiller på alle de ubetonede, og så får vi sådan
et zigzag-mønster lydmæssigt, ikke? Så derfor skal jeg endelig være meget opmærksom på kraftig svagt, altså. Prøv lige at lave det sammen der et par gange. Lad os prøve at tage bare en omgang. Kan vi eksperimentere? Vi skal også kunne eksperimentere med klangen, ikke? Det er jo meget vigtigt, at man ikke bare har rytmen, men også sansen for nøjagtigt klangen kommer frem. Og der kunne jeg forestille mig, at I prøvede at gøre den endnu bedre. Ikke? I stedet for at sige, så simpelthen, der er god tid til at dæmpe med venstre hånd. Så virkelig gør den sådan staccato. Så får man en ny klang ind, ikke, som lyser op i det. Jeg tror, vi kan gøre ved, hvis vi slår ud på kanten og siger... Altså, den er helt tynde. Ja, netop. Den skal være sprød, sådan en flæskesvær, ikke? Ja. 1, 2, 3, 4. De første 10 år som komponist, det vil sige 50'erne, der følte jeg især en stærk betagelse af den nordiske natur. Ikke bare den danske eller skandinaviske, men overhovedet det, der befinder sig højt op i de nordlige breddegrader. Og ud over rejser op til Lapland og op mod nord, så var jeg stærkt påvirket af Sibelius' musik. Og jeg havde på den måde en række år, hvor jeg skrev værker, som hvilede i noget, som jeg udtrykte som det så nordiske sindsunivers. Et romantisk udtryk, der ikke skulle betyde, at man ikke var engageret i samtidens problemer og musik, men at man følte sig til stede i just den del af verden, hvor jeg var født. Men det kunne man ikke leve evigt i, for så vidt, at den nye tids problemer, den nye musik, den nye måde at leve på, og så videre, gjorde, at en krise gennemtvang sig og førte til en måde at komponere på, hvor jeg var nødt til at være meget mere bevidst, end jeg havde været før, om alle detaljer i musikken. Og jeg udarbejdede en uendelighedsrække, som jeg kaldte det, som ikke var en 12-tonerække eller noget andet, der begrænsede mig, men snarere var en slags vældig væksthave, der gav mulighed for alle mulige størrelser af musik, af melodier og klange, som alle relaterer til hinanden. Og jeg komponerede for eksempel mine 2 symfonier, nummer 2 og 3, baseret på den måde. Og det blev store synteser, som måske var mere jublende, end man mente, at tiden i 70'erne gjorde berettiget til. Selv fik jeg faldet ned i en ny krise, da jeg mødte Adolf Wölfli, den schweiziske billedkunstner og digter, og ikke mindst skizofrene. Han var indespærret på et sindssygehospital i de sidste 30 år af sit liv, og der i denne lille celle, han sad i Schweiz, der skrev han 20.000 sider, og alle præget af den enorme spænding, han har levet i, og de enorme visioner, han har udviklet i sin fantasi. Jeg skrev en opera baseret på hans egne tekster, og også i virkeligheden med hans eget liv som baggrund. En slags nøgleopera over Wölflis liv, med en række fantasiskikkelser, det guddommelige Tivoli. Og det var en opera, som var så langt fra Siddhartha,
der var en lys opera, der endte i en katastrofe, så kan man sige, at hele det guddommelige Tivoli egentlig er baseret på den katastrofe, det kan være at være menneske. Jeg giver ikke hånd til den onde mand. Gud vogte og syne vort fædrende land. Gud vogte og syne vort fædrende land. Da jeg var barn, troede familien og kammerater og min bror, at jeg nok ville være tegner eller maler. Fordi jeg tegnede mad og gik på korrespondancekursus til med og fortsat privat bagefter hos Rosgaard Nielsen. Jeg gik i zoologisk have og tegnede krokier og alt muligt. Men dybest set vidste jeg, at jeg var hverken tegner eller maler. Og alligevel tegnede jeg som besat, som at jeg kunne være fri fra skolen, hemmeligt og med sygemeldinger. Med jeg kunne, gik jeg op på mit værelse, og så sad jeg og lavede teknis. Og det var en slags tegnefilm, som jeg tegnede billede for billede. Og jeg har lavet altså, jeg tror, 20-30 stykker. Og der har været 300 billeder i sådan en som den her. Det var en af de seneste. Og det var fra slutningen af 40'erne, at jeg lavede Elefantungen af Kipling. Hvis det virker forvirrende at se bogstaven her, har det sin grund, fordi efterhånden som det blev mere teknisk udviklet, så fik jeg som både mikrofon til at tale og synge musikken i, og episkop til at vise billederne, og så skal det være spejlvendt. Der var altså både musik og tekst af min bror og mig, men forlægget i det her tilfælde på Elefantungen, det var altså Kiplings pragtfulde eventyr, hvordan elefanten fik sin lange snabel. Og det var selvfølgelig, fordi den var så nysgerrig, at den måtte vide alting. Og en skøn dag skulle den vide, hvad krokodillen ville få til frokost. Og det inviterede krokodillen meget, meget nær for at få at vide. Så nær, at den greb fat i dens lille korte snude. Og så havde elefanten den ene vej, og krokodillen den anden. Og det endte altså med, at elefanten ganske vist vandt, men med en lang næse. Som så viste sig, kan jeg kunne bruge til at banke sine kære onkler og tanter med. Og undervejs møder den en pythonslange med H, som der står på billederne. Glem ikke H'et. Pythonslange, som er filosofisk og har knækklip. Og den synger en meget flegmatisk sang, må man nok sige, med omkvædet. Det der må ske, må ske, måske. Og det lavede jeg som en begin, som udpræget var i den tids populær musikstil. Jeg tror, jeg lavede omkring 200 små melodier omkring den tid til alle de forskellige teknis. Og den lyder cirka så lunde. Det er altså snart 35 år siden, jeg har lavet den. Det der måske, det er der ikke svært at se. Filosofiens essens er måske, at når vi er til skyldstilhed og så tilfældigheder spil, det kan man se, siger nogen, ja, måske. Andre siger, at evigheden man kan nå ved angst og beden, at der tager sig rent tilfældigt ud, blev givet os sandt ud. Måske,
Jeg kan kun le, men siger måske, ja det kan være, de har ret. Intet går galt, når man handler neutralt. Jeg ligger på min plads, vældig pas. Jeg lider ikke af nervegas. Jeg har jo den filosofi, det der måske vil de lege med. Må man finde sig i det. Ladies and gentlemen, it's my pleasure on behalf of the University Court to welcome you to Glasgow, to the University, and this which is the start of our 6th International Festival of Contemporary Music. I would like to say a particularly warm welcome to the 4 composers whose work is going to play such a big part in the week's proceedings. Per Norgard from Denmark, Professor Dr. Elliot Carter from the USA, John Caskell from University of Durham, and our own Lyle Cresswell from this university. Have you tried it? What? Could you see that it was so hard? I was sure that it was very, yes, I'm sure it was terrible. This summer in Montepulciano, I played my piano piece Gluva, I mentioned, and then I was asked by a journalist if it was very influenced by the minimalists. And I think this piece is quite good proof of it's nothing to do with any influence from minimalists, because this is sort of the result of the infinite row. That is, which I found around 59. And I think there was no minimalist in 59 at all. I think it started a little later with Steve Reich and so on. So it's sort of the consequence of that way of thinking, which took its expression in that piece, because it sounds quite minimalistic, I think, today when I hear it. But at that time, I did not at all feel like that. It has nothing to do with that. But I was fascinated by the idea of listening to moving sound, volumes of sound in different meters, sort of waving together, interfering together. You hear the trumpets coming now and then, and you can follow the trumpets and listen to everything else as accompaniment. That's the infinite row coming in the trumpet. And the very loud sounds you heard, there are only 4 of them in all that movement, and they also form the infinite row from the beginning. So it's eternal beginning in that work. Even if you start with a semitone, which is the smallest Western pitch, you're going to have a gradually widening
series of permutations. And if you start with something like a third or a fifth, you're going to very rapidly evolve beyond audibility at the top and bottom. So you then have to resort, presumably, to transposition or to closing the intervals again. Does this create complications, or do you feel that this is in some way cheating? No, I've never had any... You've never got that far along it? It goes so far, widening, you Yes. wouldn't believe it, because you have seen here, the widening here, half Yes. step. Then it becomes up here, A, F sharp, you know, the doubling. Then you take the doubling of that. Then you have F, B on the four tones later. Then you have 8 tones before you have a new step on. Yes. And I found out if you wanted to surpass the register of the piano, you had to need, I think, 3 billion tones. It goes incredibly slow until from a certain point. But if you would apply this, let's say, a third, you couldn't use a third anyway, because a third, if you had, let's say, a major third, then you produce an eternal augmented third. Yes. And, there my imagination would stop a little to feel that very fruitful. I do not go on because I'm obstinate. I don't know if I'm obstinate, but I go on with it until the latest years where something else has happened. And I still go on, as I told one yesterday, it will remain with me till my death, because it's a mystery to me still. Perhaps because I cannot read the mathematics on it, but still I will say also to the mathematicians that when they started being interested in this, then, well, I was not only flattered, but interested that might be, you could tell me then, new possibilities of that. And they could not. They could only confirm what I knew by experience. And then I thought, well, there are no more possibilities. But then in the middle of the 70s, as I said, then I suddenly found that it is hierarchical in all numbers. That is, each division in each third tone, each fifth tone, each seventh tone, all odd divisions creates a new infinite row. When you enter here, when you make those two F's, you know, They're that more you get than those the left. shocks. Ah. But I think you did it most of the time. But I would still make it There's so aware. many things here that I was not. No, but I love it. You know, it's like illuminating the whole thing. You know. Yeah. You know, when you work, you just get stuck with what you see the first Yeah, time, yeah, and but this is wonderful. I'm glad. Because you get, you have the mind to do it. Yeah. I feel that you can get all those things, and I'm very happy that you can, because this is one section here now, and then those subito fortissimo gives something new, which prepares for this fortissimo part here, and the slow going down of the pedal, so it becomes sort of a C, Meeresrauschen. Yeah. Should we try it Yeah. again? Still think it's a little too slow. Mm-hmm. Still, okay. You're right. Sorry. But it's important place here because we get into a new form part, you know. So the contrast, you might Has to perceive be this as greater. mezzo piano if you prefer that, and then so really feel that it's another level coming in here. Still can't do that note.
Ja, der er den væk. Nej, det må jeg vist. Tillykke, Camilla. Hov, det er så rigtig... Ja, vi skal have noget i glas. Camilla har fødselsdag. Camilla har fødselsdag. Hvem mangler? Ja, men skal så helt Har du andet vin? Du skal ikke være sikker på, at de der... Jeg må lige være med. Ja, vi skal lige. Jo, fordi han gjorde det, at han tog projektilet ud af patronen, og så stoppede han sine papirer ned i patronen og satte projektilet på. Og der kan det altså simpelthen bestå i både 200 og 300 år. Og det er det, man konstaterede, da man fandt Per i Svart i 1892. Men Per, du skulle jo altså lave den der musik til de noder, som Brøndlund han nåede. Jeg prøver lige at synge temaet om. Jeg vil gerne synge temaet en anden gang. Hvad er det nu? Har du noget med? Hvad? Kan du huske? Har du den med? Ja, noderne. Ja, dem har jeg. Jeg har noderne herinde. Og sangstemmen har jeg også. Det skal være også midt i det hele. Midt i historien. Altså, kender I typen? Du er ikke den type, som beskæftiger sig. Der var ikke til at spille. Var der ikke til at spille? Jamen, ingen til at
I 3. symfoni, som jeg komponerede mellem 72 og 75, prøvede jeg at få alt, hvad jeg havde lært mig selv i de år, jeg havde komponeret, til at komme til fuld udfoldelse. Jeg oplevede en slags middagshøjde som komponist i min fornemmelse af en slags ekstase ved at eksistere. En ekstase ved den tilværelse, hvor så mange mysterier forbindes for, at vi overhovedet kan gå rundt på jorden og trække vejret. Og jeg ville udtrykke det i en musik, som både rummede dybden og enkelheden. Der er melodier, der er næsten banale, som man kan nynne med på uden videre, og de optræder samtidig med indviklede instrumentale og kontrapunktiske linjer, uden at der opstår nogen splid imellem dem. Men tværtimod virker de som, at de behøver hinanden. Denne form for helhed, hvor alt hænger sammen, alt taler sammen, og som jeg ikke kunne have komponeret uden basis i uendelighedsrækken, bragte mig på at inddrage Rilkes digt Besøg de haver, mit hjerte, som du ikke kender, ind i anden satsen, hvor jeg lod et dobbeltkor afslutte den tosatsede symfoni med linjerne, hvilket end af billederne i dit hjerte, du knyttede til, om det også skulle være lidelsens liv, føl da, at det gælder det hele, det strålende tæppe. Og med den accept af kontrasterne i tilværelsen klinger symfonien ud.